Næstved Gymnasium, hvor vi vil stille nogle spørgsmål omkring det royale besøg. Og først, er du overhovedet klar over, vidste du godt, at dronningen kom på besøg her i dag? Det har jeg hørt i dag. Ja. Det var ikke noget, du tænkte, det vil jeg egentlig gerne ud og se. Nej. Så du vil heller ikke opfordre dine elever til at opsøge royale beliggenheder? Ligefrem opfordrer, nej. Hvad tænker du om dronningen, når du kommer her? Hvad skal jeg tænke? Principielt er jeg republikaner. Når man nu endelig har en dronning, så gør hun det vel meget godt. Og jeg kan godt anerkende den kulturelle betydning. Og derfor er det jo vigtigt nok, at hun besøger en lille by. En lille overset by som Næstved. Så er der noget, du vil vise hende her? Hvis du fik mulighed for at vise noget? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg vil vise hende... Ej, det ved jeg. Jeg er tilflytter. Stationen. Ja. Hvis du havde en minut sammen med hende, hvad du har på hjertet, vil du spørge hende om? Nej, det ved jeg ikke. Så vil jeg nok snakke med hende om noget af det, hun ved noget om. Så vil jeg få hende til at snakke om kunst, eller blomster, eller snakke om nogle af de mennesker, jeg aldrig er i forbindelse med. Lidt insiders. Det var alt, hvad vi havde. Tak skal du have. Det var så lidt.